Robotics. Ja. Hvad er det for nogle firmaer, I gang i her? Jamen egentlig virksomheder, som prøver at fokusere på at lave, byggesæt til håndværkere til at bygge huse i træ, hvor vi egentlig har lavet sådan en digitaliseringsmotor bagved for at kunne oversætte husgeometrien til robotkode, til byggemanualer osv. Så der er ret kompleks motorrum bagved, og så er vi selvfølgelig et eksekverende apparat herinde. Ja, så det ene, der foregår, det er, at vi kører en palet træ ind med typisk C24 spærretømmer, og så går vi ind og kører en palet træ ind, og så går robotten selv ned og samler det op, og lægger det så op til robot nummer 2 herinde, som så bearbejder det med fræsninger eller klinge osv. og skærer det til på mål med de rigtige geometri. Og med en masse små features, som selvfølgelig gør, at man kan bygge lidt hurtigere på pladsen. Så får Rasmus så en tegning fra en arkitekt måske? Ja, altså det kommer lidt i forskellige formater. Nogle gange så er det så simpelt som PDF, hvor vi har noget plan og snit og nogle opstalter, som vi egentlig prøver at få konverteret til noget, der er byggbart. Og når det så rammer et vist niveau, jamen, så bliver det egentlig godkendt, og så kan Rasmus sådan set gå ind og begynde at optimere på træspil, optimere på alting i forhold til leverancen, såsom fragt og sådan noget også. Kører det igennem et par skærmaskiner og bliver kortet op i de længder, vi skal have? I længde og med vinkler og med noter og sådan ting, for den rigtig vigtige del af de her byggesæt, det er, at man får alle de her små features med, som ikke skal måle eller skære ud på pladsen. Så virkelig skal man bare have en skruemaskine eller en sømpistol med, og så er det ellers bare i gang med at bygge derude, hvor følge byggemanualen. Ja, at man kan se på byggepladsen egentlig sammensætte til 0, og så kommer man bare efter det. Ja, præcis. Så der kommer en komplet guide med, hvor du har pind nummer 1, pind nummer 2, og så er det ellers bare at følge det. Og så når du ikke har flere pinde tilbage på pallen, så skulle du gerne være færdig med dit hus. Ja. Og hvis nu vi siger, at jeg bare har et 200 kvadratmeter hus, der skal laves med nogle trævægge og nogle bjælkelag og nogle forskellige, måske 8 kviste. Hvor lang tid vil det tage fra at tegne på computeren, og så er det slået op herude til? Altså det varierer jo rigtig meget i forhold til, hvor mange vægge der er, hvor mange rum der er i et hus, men typisk så vil sådan et projekt ligge mellem 1 og 3 arbejdsdage, eller robotarbejdsdage i virkeligheden, til du har det hele færdigt og pakket. Og så vil det typisk foregå på den måde, at vi sender det i de sekvenser, man også opfører huset i ude på pladsen, som er aftalt med entreprenøren eller tømmeren. Og så modtager de måske den første forsendelse til de første 2 arbejdsdage, og så får de det resterende f.eks. til taget efterfølgende, så de ikke har en masse til at stå på pladsen, som ikke er nødvendigt. Og det optimerer vi selvfølgelig i forhold til fragt og sådan ting. Ja.